Og det er godt. Borgmester, æresgæster, kære KB'ere, velkommen til denne, synes jeg, dejlige dag, hvor vi skal tage hul på en ny æra og en ny KB-hal. Vi er i dagens anledning, har vi vores venner, KB All Stars, kapelmester Nikolaj Bøhlund, der er klar på scenen. Og når man ligesom skal forene en gammel hal med en ny hal, så har vi fundet en ung mand i en gammel mands krop. Må jeg have lov at bede om at byde velkommen til Martin Brygmann. KB-hallen, som I sidder i lige nu. Jeg hedder Martin Brygmann, og jeg skal være jeres konferencier her i dag. Det er mig, der skal tage jer i hånden og føre jer igennem den her lille time af underholdning, der sker her på scenen. Og en ganske særlig tak til dem, deres kongelige højhed. Tusind tak, fordi at de vil komme her i dag. Det betyder rigtig meget for folk i huset og omkring huset. Det hele har summet i rigtig mange uger omkring deres besøg, så det sætter vi kæmpe stor pris på, at de lægger vej forbi her. Tak skal I have. Hans Kongelige Højhed, Kronprins Frederik, vil senere foretage sig den officielle åbning af KB-hallen. Og til alle jer med rødt blod rullende i årene. Tusind tak, fordi I vil være sammen med os her i dag og fejre den her store begivenhed. Det er vi rigtig glade for. Tak skal I have. Jeg kommer til at trække jer igennem en kronologisk musikalsk tour de force af navne musikalske oplevelser, der har været her i KB-hallen siden 1938. Det er alligevel mange år, vi taler om, og der har været et hav af kunstnere. Så mange, så vi kommer ikke til at berøre alle begivenhederne, som har været her. Ellers så havde jeg nok bedt jer om at tage en sovepose med. Ja, det er sjældent, jeg får mellemnavnet med. Deres Kongelige Højhed, ærede gæster og ærede værter. Forleden dag, der var der en, der spurgte mig, hvad er det værste og det bedste, du har oplevet i din tid som borgmester? Og nu husker jeg heldigvis ikke dårlige ting så længe, men der er altså nogle oplevelser, der kan ryste en. Og en af de aller værste dage i min tid som borgmester, det var den 28. september 2011, da KB-hallen brændte. At se klenodien, ikke bare for Frederiksberg, men for Danmark forsvinde, det var helt sikkert en af de værste dage. Til gengæld er dagen i dag så også til gengæld en af de allerbedste. Fordi i dag, der høster vi frugterne af 7 års hårdt arbejde for at skabe en ny KB-hal og en ny flot forplads. Og derfor vil jeg gerne på hele byens vegne sige tak til KB, som har stået i spidsen for arbejdet. I fornyer jer med respekt for traditionen, og I har skabt et resultat, som fortsætter hallens og klubbens fine historie. Denne nye KB-hal og forplads er et lysende eksempel på, hvordan man fornyer sig, også med respekt for og i kærlighed til historien. I har skabt en helt ny og moderne hal, som bringer alt det bedste fra den gamle hal ind i fremtiden. Så afslutningsvis, stort tillykke til KB, stort tillykke til Frederiksberg, og så sandelig også et rigtig stort tillykke til Danmark med den nye KB-hal og den nye flotte forplads. Deres Kongelige Højhed, kære gæster, kære KB'er, vi er jo midt i en rejse ned af KB-hallens Memory Lane. Og som det blev nævnt, har der været ufattelig mange gæster her. Frank Sinatra skrev om sit besøg i KB's gæstebog, "Such a wonderful place to have fun." Og selvom det ved siden hen var om New York, han sang, "If you can make it there, you can make it anywhere."
så kunne din far søge lige så godt have passet på vores gamle hal. Gennem næsten 8 årtier var KB-hallen ramme, og mutallige mindeværdige begivenheder, sport og koncerter, møder og fester, hallen rummede det hele. Det var også her, så Winston Churchill i 1950 holdt sin legendariske tale om fremtidens Europa og om nødvendigheden af internationalt sammenhold og fællesskab. Et budskab, der så vidt jeg kan bedømme, fortsat er aktuelt. Men samtidig var hallen til hverdag en vidunderlig ramme om vores daglige leg med bold. Så ved branden mistede Danmark ikke bare en ikonisk bygning, et fredet mesterværk. Vi KB'er mistede en del af vores identitet. Vi er derfor længtes efter denne dag mere end nogen andre. Det var jo fremsynede KB-ledere, der i 20'erne iværksatte den dristige plan at købe en nedlagt blommeplantage langt uden for byen. Tennis, men det skal vi ikke snakke om. Det er et svært spil, skal jeg helst sige. Copenhagen Open, hvis I kan huske den turnering, den kørte her fra 1988 til 2003. Den startede som en challenger-turnering, og så blev den en ATP senere, og så stoppede den i 2003 desværre. Og jeg var herinde i 91 til finalen, og så Jonas Svensson slå Anders Jærøt i 3 sæt. Det var i 91. Det var meget, meget fantastisk for mig at se, hvordan de spiller, når de spiller godt, de der, og det var fantastisk for mig, men der husker jeg også KB-handlen. Ja, jeg husker også KB-handlen for den oplevelse. Bjørn Borg og John McEnroe, de var her også. Og i 1980, der vandt svenskeren i Wimbledon, hvis I kan huske den lille kamp på 5 sæt. Men i 1999, der vandt amerikaneren John McEnroe her i KB-handlen over gode gamle Bjørn Borg. KB-handlen, for den er ikke indviet endnu. Faktisk så er den uindviet, mens vi sidder her. Og det i sig selv er lidt specielt. Nu vil jeg gerne bede deres kongelige højhed, kronprins Frederik, om at komme op på scenen. Fordi kronprinsen skal nemlig indvige sagen. Og vi tænker over det der ved at klippe en snor med en saks. Men I ved det, saksen er sløv, eller båndet er lavet af et materiale, som ikke kan klippes over. Så det vil I ikke, det er for gammeldags. Så derfor så, har vi bedt hans kongelige højhed om at gøre noget andet. Men først så vil han gerne sige et par ord, har jeg ret. Ja, nu skal vi simpelthen åbne for det her, for den her hal her. Der har været et fremragende band bag mig, og en underholder, så jeg synes, vi skal give bare et par rigtig gode hånd. Og jeg kunne også bruge rigtig lang tid på at fortælle om mine oplevelser i KB-hallen. Jeg var til stede, jeg tror det var i 80-81, der Bjørn Borg også slog nogle slag her med. Men ikke det var McEnroe, men det var en af de andre. Vitas Georgaitis, faktisk. En desværre nu afdød græker, græsk-amerikaner, som spillede rigtig godt. Og der fik jeg også sådan en catcher af manden selv, af Borg, med dobbelthånds grip. Er der dobbelt grip på den der? Er der dobbelt grip på den der? På den der Donnie, som... Det har vi ikke der. Det havde Donnie op, ikke? Det var McEnroes yndlingscatcher. Ja. Men det var Donnie, et andet. Det tror jeg nok hed en gang. Men det var sjovt dengang. Og så har jeg stået her så tæt på scenen som muligt til diverse udmærkede rockkoncerter også, kan jeg sige. Så med den her tradition, som vi har også blevet bedt om at fortsætte, den skal jeg forhåbentlig ikke fortsætte af mine efterkommere, fordi I skal jo ikke have nogen haller, der går ned på den måde i flammer. Men så vil jeg håbe, at fremtiden den giver en masse summe og en masse rum her i den her hal her. Så lad os skyde dem i gang. Ja. Og jeg har til det brug en lidt mere moderne catcher. Til det. Nå, men det var, at de blev egentlig slå med det. Vil de gerne slå med den der? Vil de gerne slå med den der catcher? Vil de gerne have den der? Se, den er sjov. Og så har jeg jo lige også nogen, der skal gøre inden, og det er jo den her lyd. Du kan gerne lige tænde for den her. Hvad lyder det som? Skal vi have en bagefter? Det tror jeg nok, vi skal. Men det her, det er jo bare en bold. Og så er reglen jo, og det har jeg slet ikke fortalt jer nu.
Hans kongehøjhed, kronprins Frederik, vil nu slå denne bold ud i salen, og i det han gør det, så er salen indviet. Men det kræver en nedtælling. Du får de bolden. Og så tæller vi lidt for 10, og I skal endelig huske at være med vokalt. Vi får den herop, og jeg tæller for. 10, 9, kom. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kom, vi er her. Jeg hører på indviet. Det er sådan her til. Ja, det er ikke så klart. Lige præcis.